Igen, kan jeg mærke. Altså, I ikke kan se anden på den, det er ikke sikkert noget. Og jeg er klar til at komme hen med den, og så den anden kan svare det. Og når man først ligger ned, må man ikke gøre modstand, når man skal det her i hovedet. Okay, skal vi bare ned og lægge? Ja, det mener jeg skulle så lægge. Go! Det var rundt om ham. Mikkel, sådan der kan du jo aldrig vinde, Mikkel. Hold da tæt på. Kom nu, vi skal holde ham, hvis det er sådan, vi skal. Ha